Det var sådan virkelig en frustrationsboble. Du havde trukket springben op, du var klar, men der skete altså ikke noget. Min indgangsvinkel, det er jo lidt den her med, at man kommer derned som forholdsvis ung mand, har en idé om, igen, koldkrigsscenariet. Den her måde er jeg uddannet på. Den her måde er jeg skolet på. Den her måde er jeg opdraget på. Og så kommer man derned, og så opdager du lige pludselig, jamen, i min verden, militær verden til at starte med, der var det meget sort-hvidt. Nu opdager jeg de her grå nuancer, der er i hver sin tid af din og anden. Min første udsendelse, det var 92 med Uden på For 1, hvor hæren skulle sende næsten 1000 mand til Kroatien. Og i forbindelse med, at vi ryger derned, finder ud af, at opgaven den er altså en del anderledes. En aha-oplevelse for os, men det er også for systemet, sådan at de bliver lidt overrasket over, at der er lige pludselig nogle andre ting, som vi måske skal til at være lidt bedre til. Da vi så ryger til Kroatien, og de finder ud af, at der er der altså lige pludselig miner alle steder. Og de der miner, det er ikke bare nogen, der havde engang været miner her. Her der ligger de der altså fysisk. Du kan ikke bare gøre ligesom nede på Cypern, at du kommer ud i dine fine støvler og vifter med et FN-flag og siger, at nu kommer vi, og så holder alle op med at skyde. Nej, det gør de ikke. De skyder efter dig, lige meget hvad. Og de respekterer ikke de sådan internationale regler. Altså det var sådan lidt en by i Rusland en gang imellem. Men min indgangsvinkel til, det var den største frustrationsprop, jeg havde dernede. Det var, vi kommer derned i april måned, og har sådan lidt vores smånaive danskes indgangsvinkel til, nu skal vi ned og hjælpe. Nu skal vi ned og virkelig gøre et godt stykke arbejde, og det er den anden. De første halvanden måned, vi var dernede, der var vi stort set buret inde i lejren. Og grunden til, at vi ikke måtte gå i gang med vores opgave, det var, at FN den havde lavet den her aftale om, at hver sektor skulle meldes klar, inden man måtte begynde at rykke ud i tingene. Og den her frustration, jamen, vi laver jo ikke noget. Vi sidder bare på vores flade og kigger ud i naturen, men vi laver jo ikke noget. Og det var sådan virkelig en frustrationsboble. Du havde trukket springben op, du var klar til at hoppe, og hvad det ellers var, tænkte jeg, men der skete altså ikke noget. Du skulle bare vente og vente og vente. FN har mange gode ting. De har også den her ulempe med ting at sige, at mange bliver afhængige af os. Og det kunne vi jo se på landsbyerne, at det, de steder, hvor vi kom og hvor vi var, jamen, der var vi lige pludselig et meget stort asset at have derinde. Og det er jo både en fordel, men det er jo delen også en gang med nogle ulemper, fordi de blev lullet lidt ind i, jamen, FN er her jo. Så hvis vi havde nogle problemer, så gik vi bare derhen, så klarede de det hele. En af de ting, som vi høstede rigtig meget på, det var for eksempel i forbindelse med, da jeg nu var dernede i forbindelse med EM. Der fyldte EM jo også meget dernede. Og det betød jo, at når der var kampe i Sverige, så havde de jo en som regel ikke strøm. Og det betød jo, at lige så snart, at der kom fodboldkampe på en eller anden tv-kanal, så stod de der med ledningen. Kan vi låne noget strøm, fordi vi vil gerne se fodbold? Og så fik de selvfølgelig strøm. Det fyldte lidt til at starte med, at vi havde taget deres plads. Men efterhånden, som vi kom videre og tænkte sig af det, så var Danmark jo det hold, de hæppede mest på. Og sådan ting. Så den dag, vi spillede finale, der var min gruppe i lejren, og vi havde vagten i vores lejr i Divusa. Dernede, der begynder solen at gå ned, og da kampen sådan er ved at være slut, der er byen den er totalt mørklagt, fordi der er ikke noget strøm nogen steder. Der er lidt lys inde ved os, fordi vi har vores generator kørende. Og da de så scorer til 1-0, altså jeg tror, det er nok noget af det sjoveste, jeg oplever dernede. Lige over for vores checkpoint ved vores indgang til lejren, der går der en ældre dame, som går og krænder i hendes have. Og da de så scorer til 1-0, der letter taget på vores bygning. Og hende der dame der, hun taber hendes rive der, og tænker sig, at jeg glor målløst over på, hvad laver de der dumme danskere nu. Og det var jo sådan rimelig sjovt at se, fordi der gik 5-10 minutter, så hendes mand kom ud, og så står hun sådan og kiggede, og så kunne vi jo godt se, at han vidste godt, at han fulgte med åbenbart med i kampen inde ved ham. Da de så scorer til 2-0, jamen der falder taget af bygningen, og alt hvad vi har er roterende blink, og tænker sig, at det blinker som sindssyg og dit og andet. Og når man ser billeder herhjemmefra, og ser, hvordan Rådhuspladsen den eksploderede, og hvordan flakhaven inde i Odense den eksploderede, og sådan ting. Det var nøjagtigt sammenhed også. Altså, de gik fuldstændig amok, og alt, hvad der kunne lyse, blev jo borte og gjorde det, den det kørte på fuld skrald. Det var ret sjovt at se.